Basalt går pyrolysen ud på at omdanne glukose til 2 molekyler, hvorved der sker en dannelse af 2 ATP, 2 NADH og pyruvat. Pyruvat anvendes i mitokondrier til citronsyrecyklussen, som danner NADH, der anvendes til elektrontransportkæden. Glykolysen foregår i en proces af 10 enzymkatalyserede reaktioner, der er inddelt i 3 trin. I de første 3 reaktioner, der er en fosforylering af glukose, investeres der energi i form af ATP, hvilket resulterer i fruktose 1,6-difosfat. Under de 2 næste reaktioner sker der en spaltning af fruktose 1,6-difosfat til glyceralaldehyd 3-fosfat. I de sidste 5 reaktioner bliver der frigivet energi i form af 2 ATP, hvilket resulterer i dannelse af pyruvat. Step 1. Fosfat bindes til glukosen for at holde glukosemolekylet inde i cellen, da glukose kan diffundere ved cellemembranen. Enzymet hexokinase fraspalter hydrogen fra glukose, således at en binding med fosfat fra ATP er mulig. Derved bliver ATP til ADP, da enzymet afleverer et hydrogen til ADP. Glukose er nu blevet til glukose 6-fosfat. Step 2. Enzymet fosfoglucoseisomerase afgiver en hydron, som ødelægger glukose 6-fosfats ringform og omdannes nu til en åben kæde. Når molekylet er på denne form, kan samme enzym gå ind og rykke carbonylgruppen fra første carbon til det andet, hvorved der sker en ændring fra en aldehyd til en keton. Denne proces sker ved hjælp af vand, som kan ses ved illustrationen. Ved denne proces er glukose 6-fosfat blevet omdannet til fruktose 6-fosfat ved fraspaltning af et vandmolekyle, får fruktose 6-fosfat en ringform. Step 3. I tredje reaktion overføres der fosfat ved hjælp af enzymet fosfofruktosekinase til fruktose 6-fosfat. For denne fjerner enzymet et hydrogen, således at en binding med fosfat fra ATP er mulig. Det overskydende hydrogen bindes således til ADP. Fruktose 1,6-disfosfat er nu dannet. Overordnet består de første 3 reaktioner af fosforylering af glukose, der gør molekylet mere ustabilt, så det efterfølgende lettere kan reagere i efterfølgende trin. De første 3 reaktioner er altså en energiinvestering. Step 4. Her har vi igen en åbning af ringformen ved hjælp af hydroner. Enzymet aldolase splitter fruktose 1,6-difosfat i 2 molekyler. Der er nu dannet et molekyle ved navn glyceralaldehyd 3-fosfat. Det er kun dette molekyle, der anvendes senere hen i processen, derfor skal det andet molekyle laves om. Ved tilførsel af vand omdannes strukturen af molekylet, der fraspaltes igen 2 hydroner. En til enzymet og en fritstående hydron. Denne molekyle kaldes dihydroxyacetonephosfat. Triosfosfat isomerase tager en hydron fra molekylets første carbon, og en fri hydron ændrer dobbeltbindingen fra oxygen til andet carbon, således at denne nu er mellem første og andet carbon. Herved er andet carbon reduceret med 1 i forhold til step 4, hvor carbon havde et oxidationsstempel på +2. For første carbon fraspaltes et hydron, hvorved dobbeltbindingen mellem første og andet carbon skifter til 1 til første carbon og oxygen. Dette gør, at andet carbon mangler en binding og derved har en negativ ladning. Enzymet afleverer derved igen hydronen, der bindes på andet carbon. Carbon bliver nu igen reduceret, og molekylet bliver til glyceralaldehyd 3-fosfat, hvilket giver os 2 identiske molekyler. Resten af videoen følger vi kun det ene molekyle, mens de 2 interaktioner sker sideløbende.
Step 6. I 6. reaktion bruges NAD+ til at oxidere glyceralaldehyd 3-fosfat. Molekylet bindes på enzymet glyceralaldehyd 3-fosfat hydrogenase, hvorefter NAD+ optager hydrogen fra første carbon, som har et oxidationstrin på 0. Herved dannes der NADH, og carbon oxideres, i det der dannes en dobbeltbinding mellem carbon og negativ ion oxid. Det første carbon har nu et oxidationstrin på +2. Et fosfatmolekyle binder sig til første carbon, og ved molekylet fraspaltes enzymet. Der er nu dannet 1,3 disfosfat. Step 7. 1,3 difosfatglycerat afgiver igen fosfaten, der herved bliver i ATP. Inden dette fraspaltes har første carbon et oxidationstrin på +4. Efter dannelse af ATP har første carbon oxidationstrin på +3, altså er den blevet reduceret. Molekylet hedder da 3-fosfoglycerat. Præcis som navnet på enzymet fosfoglycerats mutase indikerer, sker der nu en mutation af molekylet. Dette sker ved udskillelsen af hydrogen på andet carbon og en flytning af fosfat fra tredje til andet carbon. Ved hjælp af enzymet. Ved denne proces reduceres tredje carbon fra et oxidationstrin på 0 til -1. Et hydrogen binder sig da til oxygen fra tredje carbon. Nu hedder molekylet 2-fosfatglycerat. Step 9. Ved hjælp af enzymet enolase fjernes et vandmolekyle samt en hydrogen fra molekylet, hvorved der dannes en dobbeltbinding mellem andet og tredje carbon. Ved denne proces bliver tredje carbon reduceret med 1 og har dermed oxidationstrin på -2. Til gengæld oxideres andet carbon fra oxidationstrin +1 til +2. Der er nu dannet fosfoenylpyruvat. Step 10. I den 10. og sidste reaktion fraspalder enzymet pyruvatkinase fosfatgruppen, der bindes til ADP, hvorved dannelsen af ATP sker. Ydermere bindes et hydrogen til tredje carbon. Tredje carbon reduceres som 1 og har nu et oxidationstrin på -3. Slutproduktet er dannelsen af 2 NADH og 2 ATP.